Og velkommen igen. Velkommen tilbage. Jeg er John. Velkommen til Monko TV. Jeg er John, en gammel YouTuber. Jeg tænkte på lige at lave min video mere med min coronavirus. Det er onsdag den 10. Det er onsdag den 10. februar nu, og det er ved at være et år siden. Det her, det er del 250. Nej, det er del 205. Det er ved at være et år siden snart. Jeg er begyndt at lave det her video her. Det er jo 10. februar nu, og 2021. Og en gang i slutningen af februar her, den 25. februar nu lignende. Der lavede jeg i første del video det her. Det her er liggende i mappestedet, men jeg har simpelthen opgivet at lægge videoer til. Det kan godt være, jeg lige skal til, og fordi der er over 1000 videoer, den mig, jeg har lagt en masse almindelige danske vlog-videoer, har lagt ned i. Det gjorde jeg, fordi hvis det skulle være mine sidste videoer, danske videoer sidste år, så lagde jeg også dem imellem. Men jeg laver jo sygt mange videoer. Så der kom bare 1000 videoer. Jeg skal nok lave en helt ny map. Men der er altså 205 videoer. Yes, men verden stille og roligt kravler mod 2,5 millioner døde. Vi er op på 2.342.000 døde over 200. 2.342.000 er døde. Men der er faktisk, vi nærmer os 110 millioner registrerede global cases. Men det skal man lige trække fra. Global recovery, det er 60 millioner. Men som du kan se, så trækker 60 millioner fra 107 millioner, så er der 47 millioner. Så der er 47 millioner, som er dem, der er registreret smittet, som stadig er smittet. Og det kan man jo godt putte 0 bagved. Der er nok 10 gange, mindst 10 gange mere. Så der er jo sikkert over en halv milliard mennesker, der render rundt og smittet. Så det er 10% af jordens befolkning nu, som er smittet. Hvis der er 7,5 milliarder mennesker på verden, så er det jo 750 millioner. Det skal der nok være. Men der er en glædende nyhed her. Det er simpelthen, at de daglige sager, antal smitte, de er simpelthen faldet. Her fra lige efter jul begynder de at falde her. Hvis man kan se her nederst til højre her. Hernede til højre her. 1. januar falder de simpelthen. Fra en 800.000 er de simpelthen faldet nu under til en halv million, så det er jo mega godt. Men det er jo altså om dagen. Det er en halv million om dagen. Det skal jo lige ganges med 30. Det er jo 15 millioner om måneden. Det er jo 3 gange Danmarks befolkning, så det svarer til en over 3 gange Danmarks befolkning, som bliver smittet, nye bliver smittet hver måned. Og sikkert også 10 gange flere, fordi det er jo ikke alle, der bliver registreret. Så har vi også hele Afrika og Asien. Og men altså døde kan vi også se falder her. Fra der er det toppet 17-18.000 daglig her. Omkring yes, det er så tilbage i 2001. så til januar her, de er så toppet her. 26. januar her. At, men det er jo så stedet, men det er jo klart, der er jo kommet meget mere og nedlukning nu mange steder. Der er udgangsforbud i Holland. De har vedtaget udgangsforbud. Danmark har jo lockdown stadigvæk indtil den 28. februar. Og det bliver jo nok bare forlænget til marts og april måned, så. Så man kan godt se, at der ikke er sådan meget fald, men der er sådan fald, men det der kan man i hvert fald se. Der er et fald i de registrerede smitte, men det kan jo være mange forskellige ting. Men du kan jo se, du kan faktisk også se en lille bitte knæk på kumulative cases. Man kan godt se, at der sker noget lidt deroppe, men der skal gå længere tid end det. Man kan godt se, at kurven der begynder at knække en lille smule. Men det skal jo helst gerne flade ud, og eller falde jo. Så
Men det er tydeligt at se, der er et fald i de daglige sager, om det er fordi vi har alt det der lockdown, og folk tager holder afstand, og de spritter og sådan nogle ting. Men der er jo også de glædelige nyheder, der vi har tre godkendte vacciner nu. Vi har den der Pfizer BioNTech, og så har vi også den anden Moderna. Og så er der kommet den tredje, den der AstraZeneca, som er så meget snak om, fordi den har lidt mindre effektivitet. Den har 60%, siger de, i forhold til over 90% til de to andre. Den der fra Pfizer BioNTech skulle have over 90% effektivitet. Det har vist så, at den der AstraZeneca-vaccine har ikke en rigtig stor effekt på den sydafrikanske mutation. Der er forskellige muterede viruser. Der er den der fra England, som hedder vist B117, og den her fra Sydafrika hedder vist N501Y i landet. Der er altså mange. Jeg kan ikke huske alle de navne der. Så er der dukket endnu flere, og i England også er der kommet nogle endnu nyere muterede virus, men det er jo nok det hele tiden. Men så er der jo også, Rusland har haft deres Sputnik 5 vaccine, som er blevet, har været en artikel i et internationalt Lancet medicinalt tidsskrift, hvor de har faktisk sagt god for dem. Den har 90% effektivitet, der skulle være lige så effektiv som den der Pfizer en biotek og Moderna. Så det er altså godt nyt for Afrika og Asien, for det bliver nok Rusland. Det bliver nok Rusland og Kina, der kommer til at forsyne Afrika med vaccine, fordi de står altså bag køen til at købe de vesteuropæiske vacciner, de der BioNTech, så der er jo, fordi de har ikke penge til det. De har været for sent ude til at bestille og sådan noget. Der er jo det europæiske lande, og USA har jo købt helt vildt ind af coronavirusvaccin. Det var nærmest, de har købt ind til 10 gange deres befolkning. Har jo købt nærmest 3,5 milliarder doser har de bestilt til en befolkning på 320 millioner i USA, så de har bestilt nærmest 10 gange. Men Monika, når USA engang har, og mange måneder har vaccineret med stor del af befolkningen, og de får deres mange hundrede, jeg tror altså, at de begynder at dele ud af det, fordi USA har også en stor nødhjælp. USA har en stor nødhjælp til Afrika også, og til Sydamerika. Jeg tror, at når de begynder at få rigtig mange millioner doser af, når der rigtig kommer gang i produktionen her til sommer, og efteråret, når de får rigtig mange millioner doser, jamen så har de selvfølgelig ikke flere hundrede millioner doser coronavirusvaccine på lager ugen. Så tror jeg også, at de vil begynde at flyve ud af dem til Mexico og Mellemamerika, Sydamerika også, og så til Afrika også, det tror jeg. Og muligvis også Europa og sådan nogle ting. Men lige nu er der jo desperat mangel på den der coronavirus. Ja, coronavirusvaccinen, jeg tror det er 3,5% af Danmarks befolkning er vaccineret nu, så der kommer til at gå rigtig lang tid før det måske har sådan en stor effekt. Men jeg tror allerede, når 10% af befolkningen, og det er jo de mest udsatte, de vaccinerer først, det er jo de ældre, dem som dør af det, dem der har størst risiko for at dø, så jeg tror altså inden for få uger og måneder, så tror jeg man kunne se en stor fald i dødelighed inden for de ældre. Det er jo de ældre på plejehjem og dem over 80 og over 70 år, som har størst risiko, og hvis det er alle dem, de får den vaccine, jo, så burde det måske være, at det er de ældre, som skal have fortrinsret til den der BioNTech og Moderna vaccine, den som har 90%, så når de kommer videre i vaccineprogrammet. Sådan nogen som mig, det bliver nok den der AstraZeneca-vaccin, hvis der er stadig er vaccinmangel til sommer, der er der nok. Så er der nok den, sådan nogen som mig vil få tilbudt. Jeg vil selvfølgelig have den der, helst have den der vaccine for Pfizer BioNTech og Moderna. Den vil jeg hellere have den end AstraZeneca-vaccinen. Men det bliver jo ikke den situation, at man kan stå og vælge, hvad man kan. Men der er jo 10. februar nu. Og jeg er jo stadig i live her, så jeg kan sagtens have covid-19, det kan jeg ikke have så godt i mange uger og mange måneder. Jeg kan sagtens have været smittet både en og to gange, tror jeg.
Så, men jeg sidder der stadigvæk her. Jeg kan stadig trække vejret. Det er jo en lungesygdom. Covid-19 er jo en lungesygdom, som sætter sig på lungerne. Der ødelægger lungerne, så man ikke kan trække vejret til sidst. Og det er derfor, man skal i respirator og hjælp til at trække vejret. Yes, men det er jo glædeligt at se, der er faktisk et fald i antallet registreret og smidt. Det er jo voldsomt fald her fra 700-800.000 falder faktisk her nu til under en halv million her. Så hvis det kan blive ved med at falde, vil det rigtig godt, men man kan også, men der kommer nok nogen længere tid. Man kan godt se på spidsen der, der er faktisk et fald globalt antal døde der, men det er jo ikke sikkert alle, der bliver registreret. Det er også, de har ikke samme sygehusvæsen, som vi har her i Europa, her i Afrika og i Asien, mange steder, Indien. Mange steder, de bliver ikke rapporteret. Mange dødsfald bliver jo aldrig nogensinde rapporteret, så i Sydafrika er det rigtig dårligt. I Sydafrika er 90% af deres virus, det er den der muterede N501Y, tror jeg den hedder, V2. Og der er desværre, at den der AstraZeneca-vaccine er ikke så effektiv overfor den. Yes, jeg tænkte på lige at kigge, inden jeg hopper. Jeg tænkte på at gå ind i teltet med kamera og lige snakke. Jeg vil lige kigge på det her Sundhedsstyrelsens COVID-19 side her. Den er så blevet ændret mange gange. Jeg har ikke læst. Jeg kigger på det der gettal status for økonomi. Det coronatal, men så står over alt muligt andet end det her. Opgjort 9. Det er sådan 10. opdateret 9. tal opgjort 9. februar i går, tirsdag kl. 12.15. Der er simpelthen lavet 85.000 prøver mod 94. Og så kun første gang, der er så rigtig mange, der tester. Kun 4.000. Jeg er aldrig blevet testet. Og der er simpelthen 377. I går var der ingen døde, i dag er lige pludselig 28 døde, så der er stadig mange, der er som sygdomme dør i dag, en i timen, over en i timen, som ligger og dør. Det er jo så mest ældre, men der er jo stadig, der er jo en sygdom, man dør af. Der er simpelthen over 14,5 millioner test, og der er simpelthen 4,3 millioner borgere i Danmark. Jeg så vil jeg snakke en af de andre, der aldrig er blevet testet. Det er fordi, jeg bare sidder i min lejlighed her. Jeg har ikke været ude sådan rigtigt lang tid. Det har jeg ikke. Jeg var lige ude og i Lidl og sælge flasker. Jeg har min gamle mor, der har været forbi i januar med brød og masser af pålæg og billig kød og sådan nogle ting. Hun kom forbi med nogle poser og mad, og det vil hun også gøre lige igen. Jeg bliver lige hjemme for øjeblikket. Danmark er op på 2.244 døde. Og for at forstå den lockdown, vi har nu, det er jo simpelthen for at undgå, at vores sygehusvæsen bliver fuldkommen brudt sammen. Og der er 10.000 vis, der kommer til at dø, og ambulancerne holder i kø, og folk ligger og dør hjemme af deres lejligheder, fordi ambulancerne er overbelastet og ikke kan komme. Det kan stadig ske, som i Portugal, men nu tror jeg simpelthen, jeg vil hoppe ind i mit telt. Jeg optager ikke mere video for mit lejlighed, så jeg tager lige hånden for mit kamera her. Den her video splitter efter 20 minutter. Men så vil jeg finde ud af, hvornår min del 1 video er blevet lavet her. At det her forberedt, det tror jeg omkring 25. Om 14 dage. Yes, jeg er som alle mulige andre, er jeg rigtig træt at høre om det her coronavirus. Det jo, påvirker jo manges liv rigtig meget. Giver enorme utryghed, det har det. Og lige nu har vi også en rigtig kold og mørk vinter. Det har været mørk vinter. Men vi er i 10. februar nu. Jeg tror lige, jeg vil stille kameraet her. Vi har lige 5 minutter tilbage. Så jeg sidder. Der er ikke sådan en rigtig midvinkel på det her, så det kamera skal sådan lidt. Det er sådan pænt væk. Så. Men det er lidt tidligt i morgen. Nu klokken kun 10:10. Jeg tænkte på, at jeg vil lave den her video nu. Jeg laver ikke mere video for min lejlighed, det med at gå og filme i køkken og soveværelse og bade rundt omkring og sådan noget. Fordi det har aldrig været meningen, at min lejlighed skal være sådan et videostudie,
som skal blive vist 10 millioner gange ud over hele verden, fordi så er der også mange mennesker, der begynder at interessere sig, jamen hvor at ligger den lejlighed, hvor bor han hen, og det kunne de da godt tænke sig at se, hvor det er blevet optaget hen. Det er jo det, at YouTuber nok ikke forstår, at når de bruger deres lejlighed som reality show, deres dagligdag som reality show, og går og optager deres køkken, stue og soveværelser ud af deres vinduer, så er der også nogen, der vil interessere sig for, hvor de bor hen, og gerne vil lige forbi og kigge, hvor de bor. Og så er der altså også nogen, der går op og råber, og der er også nogen, der banker på og sådan ting, og der er også folk, der begynder at lave hærværk og sådan nogle ting. Fordi hvor mere kendt man bliver på YouTube, hvor flere mennesker vil der så heller ikke kunne lide en. Så får man haters og trolls og sådan nogle ting, og de bliver altså ikke bare, de bliver ikke bare lige ved med chikane online, dårlige kommentarer og sådan ting. Der er altså også folk, der finder på at komme ud og gøre nogle dårlige ting. Det er der. Så jeg stoppede med at lave video for min lejlighed. Jeg vil godt fortsætte med at lave video, men det skal så bare være udenfor, og når jeg rejser og sådan nogle ting. Så det kan godt være, at jeg engang får... Lige nu har jeg ikke lyst til at lave mere video fra min private bolig. Det er rart, at jeg stopper om morgenen, og jeg kan have mine private papirer liggende rundt omkring, uden at skal tænke på, om der lige står nogle adresser her, eller min mobiltelefon og sådan nogle ting, og min pung og alle mulige ting. Fordi før i tiden skal jeg altid støvsuge hele min lejlighed, hvis der ligger noget fremme med breve, eller noget med adresser på, eller min mobiltelefon skulle ligge på hovedet, og min pung skulle ligge sådan, at der ikke er nogen, lige pludselig min pung lå åben, og man kan se mit kreditkort, sygesikring og sådan nogle ting, og alt muligt ting, man skal tænke på som YouTuber, for at beskytte sig selv. Yes, men det er jo 10. februar nu, jeg sidder her, jeg er jo stadig i live. Jeg har jo selvfølgelig ikke haft noget godt år, men det er ved at være et år siden nu, at jeg har startet det her. Jeg er jo så gået, jeg er jo overlevet, jeg sidder her. Men jeg vil godt lave en video igen, når der er gået et år. Jeg tror, det var den 25. februar, så jeg kan ikke huske det. Det kan også godt være, at jeg bare laver en video mere det her om en uge. Det er ikke sådan, at jeg ikke må lave mere video med coronavirus de næste 14 dage. Jeg sidder bare og snakker her. Men jeg har stadig meget af mine pastaskruer, jeg har købt. Men det var til min YouTube-challenge der i år 2019. Det der med ikke købe noget 50 dage. Meget af det pasta har jeg, så jeg har skal simpelthen, min gamle mor har købt nogle flere billige grillpølser, så jeg skal simpelthen spise dem med af mine pastaskruer. Så det skal jeg faktisk kunne lave i dag. Jeg har stadig en gulerod. Jeg skulle lave noget pastaskruer med noget pølser og sådan nogle ting, og så skal jeg da lige have nogle pølser op. Yes. Men hvad det, den her ender med, det er jo lys forud. Men på den anden side, man kan ikke blive ved med at holde butikkerne, har nærmest været lukket i Danmark 2 måneder. Kan jeg jo ikke blive ved med at have de butikker lukket halve hele år. Så jeg bliver også nødt til at finde en eller anden løsning på det jo. Men problemet er, at jo mere de åbner op, jo mere stiger smitten. Så der er sådan, der er et vand mellem pest og kolera, kan man sige. Så det er klart, at den danske statskasse har jo nok råd til at betale det der coronahjælp i både halve og hele år. Men jeg tror, at Danmark har nok råd til at betale et års tid. Det der, det er jo ikke alt. Alting er jo ikke lukket ned. Er jo meget af handlen, som stadig er danske stat, får jo nogle indkomster. Det er jo ikke sådan, at danske stat står uden i hele indkomster. Selvfølgelig falder deres indkomster meget, så. Men kan jo nok låne nogle 100 milliarder, der. De danske stater har jo haft en god økonomi. Så, men på en anden måde bliver jo verden nødt til, at jeg skal leve med det her coronavirus. Men nu er folkeskolen åbnet for de mindste klasser, og jeg kan jo godt forstå, det godt det er jo de små, der bliver allermest skadet af at skulle sidde hjemme. Og få undervist, de skal sidde hjemme både halve og hele år, det vil jo ikke være nogen god løsning for de små børn. Så jeg forstår godt, at de godt vil have de små børn fra 0. til 4. klasse, have dem i skole. Og næste gang, når de åbner mere op, så bliver det nok fra 4. til 6. klasse. Så det er i hvert fald det mindste, de mindre børn og lidt større børn til 0. til 6. klasse. De kan få den oplevelse at komme i skole. Fordi går man 7. 8. 9. klasse, jamen så er man også bedre stand til at tage vare på sig selv, og man kan være hjemme lidt alene i nogle dagstimerne.
Hvis forældre skal afsted og nogle ting, så hvis man går i 7. klasse, så kan man godt være alene hjemme, tror jeg. Så man tror, at man er 12-13 år gammel i 7. klasse. Så kan man jo ikke, altså små børn i 3. 4. klasse kan jo ikke være alene hjemme på samme måde jo. Hvis de kun er 10-11 år gammel jo. Så jeg kan godt forstå, at de vil åbne op. Næste åbning, det bliver nok 4. til 6. klasse. Så, men der er selvfølgelig også meget ulogik i den åbning, for eksempel. Det er de store Bilka-butikker, som sælger